Og velkommen til en GTA. Vi har jo lige klaret den her mission der. Og ja, vi fik 42.000. Og så solgte jeg lige en bil. Så det er jo godt nok. Det gik ret fint der. Ja. Ikke ret mange penge. Men ja. Og jeg completed det der stunt der. Ja, det er mega dejligt at have penge for en gang skyld egentlig. Ja. Lige pludselig er det bare væk. Ja, på et eller andet tidspunkt er det. Så hvor mange er der inde på din? der er lige præcis 16. Der er også 16 inde på mig. Nederen. Når jeg spurgte, så ja. Ja. Men vi skal få en måde, du kan komme ind på en anden. Vi kan komme ind til en anden server på. Ja. Er du i story mode eller nej? Nej, jeg er online. Nå, okay. Der er 16 personer, der ikke går ud. Ud, you motherfuckers. Så ja, hvis vi glemmer at sige hej, så er det fordi, at min telefon ikke kan længere. Den kan simpelthen ikke optage længere. Og det er derfor, der er så dårlig grafik. Det er ikke fordi, men vi skal prøve at få ændret det efter et stykke tid. Ja. Men I må bare leve med det. Lev med det! Lev med det, mand! Kan der ikke godt gå nogen ud af min server? Kom jo. Nej, jeg tror lidt, du har en boss også. Mange er derinde med dig. Kom jo. Der er lige præcis 15. 15? Der er 14 inde med mig. Hey, ninja-pølse. Hey, min ven, han er herinde igen. Ja, kom bare ind til dig. Ja, hvis du kan nå. Der er 14 nu. Skynd dig. Det var der også inde med mig. Friends. William. John Game. Hurtigere. Yes. Skynd dig. Ja, ham der ninja-pølse, det er så en af min nabo. Som vi har spillet med. Nabo. Som vi har spillet med her i dag. Hvor vi lavede en video, men den gik så lige konkurs. Altså ikke konkurs, men den gik i stykker. Så Marco siger, at jeg skal sige i stedet for konkurs. Fordi konkurs, det betyder, at hvis du ikke har flere penge, så er det, jeg er tit konkurs. Marco han er konkurs hele tiden. Men så har jeg også 3 cykelbiler, så det er fint. Ja. Skulle ikke have fjernsyn dag. Så det er mega dejligt. Det er faktisk meget dejligt. Ja. Men nu laver vi bare en video til. Det er lige meget. Vi har masser af tid. Ja. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave i nogle videoer, så hvis vi skal spille Minecraft, så kommer en idé, hvad vi kan lave. Og det. Ja, ellers så må vi jo finde på nogen selv. Ja. Men vi vil blive så taknemmelige, hvis I vil komme med nogle idéer. Ja. Så. Og der er en flyver her, ham nakker lige. Fucking assholes, bitch, bullshit, fucking pickle. Jeg kunne ikke komme ind på din, fordi den var helt fuld af spillere. Nej, jeg kunne have dræbt ham. Kom nu. Ja. Nej! Fuck, skete der for det? Hvor længe kan det være, at vi ikke kan ind på sangen? Der er 15. Hvor mange spiller der lige nu? Fuck it, dude. Der er 15 inde med mig lige nu. Shit. Hvor mange er der inde med dig? That's really hurt. Der er 16. 16. Prøver du så at komme ind til mig? Hvor mange var der inde med din? 15. Nej, men lige om lidt, så kommer der en til en. Ja, men
fordi at så kan du komme ind i en anden server, hvis det er, at min altså ikke fungerer, hvor der måske er mindre personer. Okay, Fordi jeg prøver jo lige ved det dig. Ja, jeg prøver lige. Ja. Så. Hvad ved den som? Okay, men vi er kommet ind i samme server nu, som I lige hørte Markus gøre. Og jeg gik sammen med ham der manden der, fordi... What the fuck? What the fuck? Det er ikke engang hans bil, jo. Fuck laver han gid? Hvad løber han lige? DB. Fuck, det er en shopping pit. DB. Fuck, han kunne level 17. Hey, han bliver kørt ned. Okay, hvor er du henne? Fuck, jeg kommer til at gå ind i vision. Du har bare lukket ud nu. Jeg skal nok. Skandal. Jeg gjorde det. Vi mødes bare nede ved lufthavnen. Jeg er nede ved lufthavnen. Er dernede? Okay. Jeg kører efter ham i min lille elite, som man får ved at komme i det der halløjse, der er Rockstar Created et eller andet. Fuck, laver han? Nå, den der er gratis. Bum. Haha. Eller hvad? Den der gratis en, eller hvad? Ja. Okay. Nej, der skal du bare connecte på Facebook. Den er faktisk OP. Altså, den er faktisk... Det er det faktisk. Forhold til den men det synes jeg egentlig også, den her. Jeg var tæt på det, mand. Jeg kører i min lille bil med min lille hat på. Den er virkelig fin, men den er ikke så fin alligevel. Men der er næsten hernede. Ej, jeg troede lige, det var en bosser. Hvis der er en bosser, når du kommer, Markus, så fucking dræber jeg dig. Hvorfor? Fordi det er min bosser, hvis der er en. Der er en her. Det er løgn. Ja. Det er et privatfly. Det spørger der hele tiden, hver gang jeg er der. Gør det egentlig? Nå, der har jeg ikke mærke til. Hvorfor kørte du ind i mig? Og den der Corona der, den kan jeg godt, hvad hedder det nu, den kan jeg godt sætte en stort 12-tal ved, for den er virkelig skrab. Så det vil sige noget der. Du har vel ikke nogen beskyde, eller hvis ham der, han begynder at skyde efter os? Jo. Godt. Det kunne, hvis han begynder at skyde efter os, ikke? Ja. Og like vores video. Vi skal have... Så er jeg rigtig søde. 5 likes, skal vi sige. Hvad mener du? Vi ser, om vi kan få 5 likes. Bare her i starten. Så tog du bare en bosser for dig selv. Ja, for jeg skal skyde ham og give den der. Homing launcher. Farvel. Der er død en ged. Nå, okay. Okay, jeg skal nok gå væk. Så bare gå væk, så ser vi, om der er en bosser til dig. Ja. Og drift. Og det er different skills. Jago skills. We're gonna do about it. Hvorfor klarer du? Ingenting. Jeg skyder bare. Efter mig. Jeg skyder ikke efter dig. Jeg kunne godt høre dig. Jo.
Jeg skal nok lade være med at skyde efter dig, hvis det lover jeg. Eller skyder jeg bare et passivskud efter dig? Hvad sker, hvis jeg rammer dig først? Så skyder jeg alligevel lidt efter dig. Der er en fucking gidling. Helikopter! Helikopter! Bum. Bum. Gidling. Jeg dræbte ham igen. Stakkels knægt. Upsi, der kom der vist lige. Oh, shit. Nøj. Ja. Faktisk ikke. Nej. Er den bossat? Nej. Bare flyv væk derfra! I'm going away. Jeg skal se, hvordan der helikopter er, for min begynder at lægge i tæerne. Fuck, så misser jeg. Misser du hvad? Misser den der lille helikopter, der er flyvet. Saksus mig nok med den. Nej, det var med den. Nej, der er ikke. Flyv væk derfra! De spawner ikke. A created has been dropped. Drop it like guitar. Hey, vi skal over til det her create, halløjse derovre. Hvad er det? Det er noget, hvor man kan få en minigun. Nå, det er da bare nogle spil, der har i sig. Jeg har da set flere, hvor der er en minigun i. Er det, hvor man skal køre op ad en rampe, og ved enden af rampen, der er der en minigun, eller hvad? Nej, det er der ikke. Hvad er det så? Der var et eller andet, der var 500 RP og en heavy sniper. Nå, det var godt nok ikke noget godt noget der. Det var da godt nok en slatten en der. Hvor er du henne? Der plejer nogle gange at være en minigun i. Så. Derhen? Jeg er på vej over til dig. Men det er vist... jeg tror, vi siger hej nu, for der er kun et minut tilbage. Så. Ja. Hej. Hej.